Først og fremmest så vil jeg gerne lige starte med at beklage, at der simpelthen er gået 5 dage siden sidste episode af Kongen af Premier League. Det er selvfølgelig ikke noget, jeg er interesseret i, at der skal gå så lang tid. Jeg sigter sådan efter de der 3 dage cirka, så ja, jeg vil bare lige hurtigt nævne det. Jeg beklager selvfølgelig, men om ikke andet, så hey, bedre sent end aldrig. Og ja, jeg har lige pakket fisførhåret væk i dag. Jeg vågnede op, jeg bestemte til at lige stået op, og det ligner pis. Og jeg magtede ikke sætte det, fordi jeg skal gerne have den video ud hurtigst muligt. Så jeg tænkte, ved du hvad, vi laver det hurtigt fix. Tag lige cappen på. Let's go. Forresten så husk også på, at jeg som sagt har startet min nye second channel, Krause Fodbold. Hvis I er interesseret i at gå ind og følge med der, så vil jeg sætte stor pris på det. Der er som altid link ned i beskrivelsen til den. Den første video på kanalen er allerede ude, hvor jeg snakker omkring Lukaku-transferen og går i dybden med det. Så hvis det er noget, I er interesseret i at høre om, well, så kan I gøre det der. Og så har jeg vist også fået sagt alt det, jeg skal sige. Fordi, mine damer og herrer, vi skal selvfølgelig bare direkte i gang med den her episode her, hvor vi har den allerførste kamp mod Southampton. Og jeg tænker, det jeg gør, det er, at vi lige tager et kig på de kampe, vi skal spille i den her episode. Så vi kan se, at vi har allerede puha, 3 rimelig spicy kampe her. Vi har som sagt Southampton, som er sådan okay, men så har vi så vores første Champions League kamp i knockout-fasen mod PSG, og så har vi så Spurs i, det må være, jeg er rimelig sikker på, det er Carabao Cup-finalen, så det bliver også interessant faktisk. Og så har vi så FA Cup-kamp, går jo fra det der, vi har Wolves, og vi har Sheffield United, så okay, ikke dumt. 6 kampe er lige der, hvor nogle af dem er lidt mere spicy end de andre, men ja, det skal nok blive rigtig spændende det her. Udover det, så har jeg også fået en del kommentarer omkring nogle forskellige ting, jeg kan tage et kig på. Og jeg kan måske godt forstå hvorfor, fordi well, det er lang tid siden, jeg sidst lavede serien, sjovt nok. Så der er måske nogle ting, jeg snakker om dengang, hvor folk nu, der kommer og ser sådan lidt, well, ja, de ting, jeg sagde dengang, er selvfølgelig ikke noget, man sådan lige husker. Så først og fremmest en af de ting, der var nogen, der skrev det, var, at jeg skulle lave udviklingsplan for mine spillere. Problemet er bare, at man kan sige, altså, jeg spiller jo kun én sæson med holdet. Jeg spiller legit kun én sæson, så når sæsonen er slut, så er serien også slut. Det har sådan, jeg altid har gjort det, og det har også altid været planen, kan man sige. Så ja, det er derfor, at jeg for eksempel ikke går ind og vil gøre Harvard til angriber, fordi, well, det kunne jeg egentlig godt. Jeg tror, der stod, det tager 13 uger, men nu er det sådan lidt for sent, fordi til den tid, så sæsonen sådan, vil jeg være færdig. Det er også derfor, at jeg ikke, altså det er derfor, jeg ikke rigtig går så meget op i, som sagt, at sætte de her udviklingsplaner, fordi, well, der er ikke rigtig behov for det. Også ligesom sådan nogle ting som, for eksempel at bruge unge spillere, udvikle Nicolas for eksempel, jamen, selvom det er fedt at bruge ham, selvom det er sjovt nok, så er det sådan lidt, well, jeg kan lige så godt, altså, egentlig er det lidt spild af tid, fordi, ja, som sagt, jeg kommer ikke til at spille mere efter den her sæson, så det var, jeg ville egentlig bare gerne lige have det på det rene. Udover det, jeg vil bare lige hurtigt nævne det, så var der også folk, der skrev, at jeg kunne gå ind og kigge på spillere, der står uden kontrakt nu. Så lige sige, jeg har gjort det. Der var ikke noget spændende. Den bedste spiller, det var legit Ashley Williams. Ja, præcis. Så har jeg vist også været igennem det hele. Anyways, mine damer og herrer, lad os bare få taget hul på den første kamp i den her episode. Og i den anledning stiller vi op på den her måde med keeper på kassen, Reece James kommer ind på højre bakken, Thiago Silva, Rüdiger, Chilwell ned i forsvar sammen med ham. Så prøver vi at køre noget Zakaria på defensiv midtbane i stedet for Kanté, med Modric, Verratti selvfølgelig på de 2 andre midtbanepladser. Og så har vi altså Mount op på en offensiv midt også. En spiller, jeg egentlig gerne vil prøve at begynde at bruge bare en lille bitte smule mere. Og de 2 angribere, well, you guessed it, Werner og Havertz. Så skal den være der, Kai Havertz. Ja tak, min dame her. Igen, simulation god. The man himself har da altid scoret, når vi simulerer Kai Havertz til 1-0. Og så bliver der også efterfølgende fløjtet til halvleg. Og ja, de her stats, de taler vist for sig selv. 74% boldbesiddelse. Jesus Christ, man. 5 afslutninger. 2 chancer. Jeg ved ikke helt, hvordan man skal definere det. Men i hvert fald, ja. Der er vist ikke nogen tvivl om, at vi sidder rimelig hårdt på tingene, så lad os bare håbe, at vi kan fortsætte i anden halvleg. 63 minutter er gået her lige over en teamspillet, og selvfølgelig, som altid, så er det tid til, at vi lige får lavet et par udskiftninger. Og jeg føler egentlig, det giver sådan rimelig meget sig selv måske. Jeg vil gerne have nogle af de spillere ud, der er lidt trætte, for eksempel Mason. Og så er det vel Mason Mount, jeg vil gerne, jeg skal også huske på, at min næste kamp, det var vel PSG, der var vores næste kamp. Så jeg vil ikke bare smide Ziyech ind, fordi der ikke er nogen grund til det, når vi alligevel er foran. Den er egentlig svær nu. Jamen, så lad os i stedet for, lad os gøre det her. Tammy. Pulisic. Og. Hvad gør vi så her? Skal vi bruge den tredje? Det er ikke fordi, vi behøver at bruge alle 3, men jeg kan godt lide at gøre det alligevel. Vi smider Azpilicueta i stedet for Reece James. Og det er smukt. Pulisic. Han gør det til 2-0. Indskifter. Let's go. Det kan også noget det der. Det synes jeg er lækkert at se. Øj, der er sgu god plads.
Oh my days, så kommer Stuart Armstrong lige ind og score på deres første chance i kampen. Oh no. Det er ikke godt det her. Come on, bare hold i den her, boys. Bare hold i den her. Og så bliver der flyttet af. Thank God for det, man. Puha. Ja, det blev alligevel lige lidt for dicey det sidste der. Det var puha. Ja, jeg blev alt for nervøs i forhold til, at det var Southampton, som ligger nummer 18, og som vi havde alt spillet imod. Det havde simpelthen været over grænsen, hvis vi havde smidt den sejr der. Men hey, vi får de 3 point. Det er det vigtigste. Vi misser så det clean sheet der. Det er lidt pis. Men okay, vi en sejr. Det er det vigtigste. Og mine damer og herrer, så er vi simpelthen kommet til det. Vores første kamp tilbage i Champions League i knockout-kampene. 8. delsfinale mod PSG. Det er et af de absolut sværeste hold, man kan møde. Så ja, det kommer til at blive sindssygt interessant det her. Og vores holdopstilling, den ser altså således ud her. Med Kepa på kassen, Aspilicueta tilbage på den højre bak sammen med Silva Rüdiger ind i forsvaret. Og så kommer Emerson ud på venstre bakken. I'm sorry to say, for some fucking reason, så er Chilwell sådan mega træt. Altså ikke bare sådan lidt ligesom Werner for eksempel. Altså han er nærmest sådan helt i bunden. Eller ikke helt i bunden, altså den er halvvejs i bunden. Og jeg var sådan lidt, det giver ingen mening. Ja, det er faktisk, det synes jeg er virkelig latterligt, men det er så også ligegyldigt. Om ikke andet, på midtbanen har vi Kanté, Modric, Ziyech og Jorginho, de to spillere er tilbage igen, også på midtbanen, og selvfølgelig som altid Werner og Havertz oppe foran. Og ja, selvfølgelig, jeg skal nok huske det, gå ind og sætte den her på legendarisk, selvom det kommer til at blive rigtig, rigtig udfordrende. Ui, så er vi plads. Ud på højre kanten, der spiller godt, så shit, han har meget plads. Hvem har vi bagerst? Ui, den kommer sgu ind til Hakim Ziyech. Han hætter den op på overliggeren. What a chance. What a chance. Ui, vi har Ziyech her. Nøj, var der meget plads ind til Timo Werner. Ui, hvem har vi der? Bagved. Det var ikke Ziyech. Der var så... Der er ikke offside. Oh my days, den går ind. Oh wow. Jeg var ved at blive så pissed, for det var bare sådan overhovedet ikke der, jeg pottede den hen. Der var en spiller bag ved Ziyech. Nu så jeg ikke engang, hvem det var. Jeg prøver bare at lægge den til ham, fordi jeg tænkte, han har et frit mål foran sig. Prøv at se lige bagved, det må være, det ligner Jorginho. Så i stedet for Ziyech, og fra den sygeste vinkel med ryggen til mål, så sparker den ind. Hvor er det vildt, det der. Hvor er det vildt. Spørgsmålet er, om han ikke fører dig af, dommer, inden de kommer op og skaber en chance. Der bliver der. Ja, der bliver fløjt af. Okay, super. Hold kæft, mand. Wow. Altså, jeg er rimelig sikker på, at jeg satte den på legendarisk. Jeg havde forventet, at det ville blive sværere. Sådan, det har egentlig været ret komfortabelt. PSG har ikke haft en, de er engang med nærheden, at jeg har haft et skud. Jeg kan ikke engang huske, de har haft et skud. Hvornår har de haft det? Jeg kan ikke engang huske det. Vi har haft så godt styr på dem. Og selv, ja, vi har jo så selv ligesom skabt chancer, haft et par gode muligheder, og en af dem scorede vi så oven i købet også på, så ja, det er virkelig Hakim Ziyech show det her, det er legit ham, der carry os for sindssygt, også bare generelt nu, altså det er ikke fordi, jeg tager alt, hvad han laver, men han lægger nogle gode bolde, finder rummen og så videre, tager gode løb, det, jeg ved ikke lige, hvor det kommer fra, men jeg er i hvert fald mega fan. 68 minutter er hermed gået, og ja, det er PSG, altså jeg vil sige, de sidder med på det. Det er ikke, fordi de skaber noget, men det er bare den, der sådan rent faktisk spiller den rundt sådan lige på kanten af vores felt nu, i forhold til, at det har de slet ikke gjort i løbet af hele kampen før det. Så jeg kan godt mærke, at der lige skal til at ske nogle ting, og jeg tror måske mere og mere, som kampen skrider frem, jeg bare skal gå, se, om jeg kan gå efter at køre den her, køre den her 1-0 sejr hjem i hvert fald. Jeg tænker, at vi fyrer en... Hvis vi nu smider Aspil på venstre bakken, og Reece James ind på højre bakken. Og så en Pulisic i stedet for Werner. Og til sidst en Verratti i stedet for Modric. Oj, vi spiller den ind om der til Aspi. Det er sgu en god mulighed det her. Ind der til Pulisic. Ja tak mine damer og herrer. Vi gør det til 2-0. Oh my days. Og mig der sad og sagde lige før, at vi bare skulle køre den her hjem. Så er det os, der gør det til 2-0. Og seriøst. Jeg overvejede faktisk lige at tage det med før også, at basically, altså jeg havde bold med Reece James ude på højre kant i sådan 88-20 minut. Jeg laver ikke sjov, der var ikke én PSG-spiller, der pressede ham. Jeg kunne legit bare gå fra mit eget felt hele vejen op til, ja, midten af deres banehalvdel. Altså, og jeg kunne, og så derefter, så kunne jeg bare drible rundt, spille den rundt osv. Altså, man skulle nærmest tro, det var PSG, der forsøgte at svare den her hjem.
det lignede ikke, at de havde travlt med at score et mål. De gik legit bare, og de bakkede, og der var ikke noget intensitet. De gik slet ikke til den. Jeg var også bare sådan, okay, I gør det bare for nemt for mig, det her. Så jeg tænker, ja, vi tager chancen, Pulisic, og så simpelthen med nærmest, hvad der bliver egentlig nok det sidste spark i hele kampen overhovedet. Jeg ved ikke, hvorfor der er blevet ført af nu. Det kom der. Så vinder vi 2-0, men det er på legendarisk. Altså, jeg er sikker på, at jeg blinkede, jeg er virkelig blevet tvivl, fordi altså, i forhold til det PSG, så var de godt nok trash. Men hey, altså, jeg klager ikke. Det var fantastisk, det der. Fra en meget vigtig kamp videre til endnu en rigtig, rigtig vigtig kamp. Og dog, altså, det er finalen i Carabao-Cuppen, i League-Cuppen, kald det hvad du vil, mod Spurs. Og jeg vil sige, normalt, well, det er ikke fordi, jeg går så meget op i Carabao-Cuppen, men når man er i finalen, skal man da selvfølgelig lige alligevel lige tage den med, så man går hele vejen. Og ikke mindst også, fordi det er Spurs, vi møder. Og hvis der er et hold, jeg vil tabe til, så er det Spurs. Og det er altså også derfor, at vi stiller op med mere eller mindre den stærkeste holdopstilling, vi overhovedet har. Det eneste forskel, der lige er, det er, at vi selvfølgelig har Mendy på kassen. Han plejer at stå vores cupkampe for os, så ja, der er ikke så meget at komme efter der. Men resten, altså Aspi, Silva, Rüdiger, Chilwell nede i forsvaret, det bedste, vi kan stille. Kante, Modric, Verratti, Sheik på midtbanen, det bedste, vi kan stille. Werner har vores top foran, det bedste, vi kan stille. Så ja, mine damer og herrer, lad os komme i gang. Øj, det er godt kæmpet. Sindssygt kæmpet, det der Aspi. Nej, hvor er det smukt at se. Øj, du Havertz, du skulle have fortsat dit løb. Okay, Timo Werner foran i stedet for her. Prøv at udefra. Ja, okay. Så er der den der Aspi. Timo Werner får den her. Ja, kommer lidt for skævt ind på den der, men vi tager den alligevel, Timo Werner. Manden ham selv. Den mest kliniske, at det er et ord, jeg tror, jeg tænker på clinical på engelsk. Kyniske er måske et bedre ord. Den mest kyniske angriber i hele spillet, åbenbart, fordi det er, I don't know why, men hey, vi tager det. Jeg var lidt bange for, at den blev for spidsvinklen. Jeg laver egentlig ikke det, jeg havde forestillet mig, jeg ville gøre, men bolden går i kassen, så det er svært at brokke sig. Og de har holdt på den lang tid nu, Spurs. Skal de endelig have fået sat en afslutning på? Det kommer der måske der. Goddammit, seriøst, de sidste sådan 10 minutter af den her kamp der har det bare været Spurs, der har kørt den rundt frem og tilbage ude på kanten, og ja, så får de målet der. Jeg ved ikke, om jeg bliver lidt for ivrig efter at få fat i bolden, det tror jeg måske, jeg gør. Oh well, idiot. Ui, lige en sidste mulighed til os her, måske Timo Werner. Altså, han tager hele turen. Okay, det kunne man også gøre, okay. Halvlej bliver der fortsat her, og ja, yeah, I mean, vi har haft det mål, vi scorede. Det var sådan, det var sådan en rigtig stor chance. Og ja, så har Spurs lige haft den her til sidst, så ja, yeah, lidt nedere, end vi lige får scoret det mål inden halvlej, men der er ikke så meget at gøre ved det, vi må bare op på hesten igen. Kai Havertz lægger den lige af til Luka Modric der. Der skal være kasse, Modric, der skal simpelthen bare være kasse. Ah, prøv at se, hvor god plads der er derude. Det er de altså været gode til at udnytte den her kamp her, Spurs. Ej, hvordan? Ah, okay. Der er der også... Der var ikke offside der. Oh my days, der var ikke offside der. Er du gal en redning af Mendy? Nå, 2 minutters tillægstid. Så det er sidste mulighed, hvis vi skal skabe noget nu. De bakker lidt Spurs her. Oj, Modric, videre til Timo Werner. Oh my days. Nej, hvor er det sygt det der, mand. Hvor er det sindssygt det der, boys. Holy shit. Måske lidt en vild reaction, jeg har det alligevel, men det der, det er simpelthen så vanvittigt. Igen scorer vi i det aller sidste minut. Og hvor er det godt lavet det der. Jeg var lige ved at være bange for, at jeg kom til at skuffe afslutningen med Timo Werner. Fordi jeg blev lidt i tvivl, om jeg skal chippe den. Eller om jeg skal lave en driven. Det ender så med, at jeg chipper den alligevel. Og ikke sådan rigtig helt. Det bliver sådan lidt en lidt blandet afslutning. Fordi jeg choker fuldstændig der. Alligevel heldigvis for os. Går den altså lige igennem Hugo Lloris. Og vi... Jeg kan simpelthen ikke tro det her. At vi afgør det her på den mest sindssyge måde, boys. Hvor det er vildt det her. Også bare fordi, jeg har ikke brugt den eneste udskiftning i den her kamp her. Fordi jeg var sådan, at så blev det alligevel så sent i kampen, at jeg tænkte, okay, så gemmer jeg dem til forlænget. Og så vinder Timo Werner matchvinder.
Oh my god, jeg vil så også lige først høre her. Jeg vil lige sige, i anden halvleg, Spurs sad godt nok på den. De gjorde det virkelig, virkelig svært for os. Altså, der var mange gange, hvor de havde mulighed for at skabe et eller andet, hvor lige på det hængende hår, jeg fik det afværet. Men hvad laver de til sidst der med Timo Werner? Det var ligesom med PSG. Jeg får lov til legit bare at gå helt vejen ned til deres forsvar. Altså, det er hurtigt et to afleveringer, så er jeg igennem. Altså, det var virkelig ikke meget, det krævede. Så jeg er meget, meget overraskende, men altså hey, bro, jeg klarer ikke. Og uden at bruge nogle udskiftninger i dag, det er fandme overlænt. Vi gør det altså her. Det må være vores første trofæ i den her serie her. Forhåbentlig, selvfølgelig, langt fra det sidste. Men mine damer og herrer, Thiago Silva. Vi gør det, let's go. Og selvfølgelig igen, det vigtigste ved det hele, det er bare demo Spurs. Og igen, Spurs fans, ikke noget personligt. I ved det bare bands, men selvfølgelig, altså, det der, det er så smukt et syn. Jeg er stadig svært ved at få armene ned efter den afslutning på den finale der. Det er godt nok vanvittigt, men der er ingen tid at spille. Vi skal altså videre. Endnu en cupkamp, vi skal ud i her. Det er FA-cupen, runde 5. Og jeg har det ikke altid så godt med, at jeg simulerer de her kampe her, cupkampe, fordi, altså, hvis man simulerer en Premier League-kamp, hvor du taber, oh well, du kan rette op på det. Hvis du taber en cupkamp, så er du færdig, så er du ude, men vi tager chancen alligevel, simulerer den her kamp mod Huddersfield, fordi jeg alligevel synes, der er en vigtigere kamp forude, som vi skal spille i stedet for. Trods det, så vælger jeg så dog alligevel at stille op med nærmest fuld reservehold, som vi plejer, også bare fordi det er Huddersfield, og vi burde kunne slå dem. I mean, det burde vi selv med det her hold her. Om ikke andet, vi har altså Mendy på kassen selvfølgelig med Reece James, AC, Sumar, Emerson nede i forsvaret igen. Det er fuld udskiftning her. Det er som midtbanen har vi Zakaria sammen med Jorginho Verratti. Og foran Mason Mount på den offensive midt. Og som de to angriber, Tammy Abraham og Pulisic. Så er der mulighed her måske. Øj, det er lidt heldigt. Får den videre til Mason Mount, gør det til 1-0. Hvor det er vigtigt. Også bare fordi lige inden det her, nu har jeg godt ikke taget det med, men Huddersfield havde en gigantisk chance, som Mendy 2 giver hjørnesparket til dem. Vi kører kontraet. Vi gør det til 1-0. Ah, var det god plads til Emerson. Det er en sidste chance. Inden halvlejen. Come on. Jorginho. Ah, dammit. Så bliver vi også bare fløjtet af her. Det gør der også, mine damer og herrer. Det var faktisk lidt heldigt, fordi puha, de havde en god mulighed for at skabe noget der. Huddersfield. Oh well. 1-0 til os ved halvlejen. Og ah, det er ikke fordi, det er mega komfortabelt, men altså, vi er foran. Så ja. Jeg ved ikke, hvor smart det er at spille med Sumar, der har 57 i skarphed, så well, jeg kan heller ikke sætte Tomori ind, han har 1. Det er virkelig lavt. Jeg ved ikke rigtig sådan lige præcis, hvad vi skal gøre her måske, om vi bare skal tage chancen og spille videre. Ja, yeah, ved du hvad, det gør vi sgu bare. 60 minutter er gået her, og jeg tænker, at jeg lige hurtigt vil få lavet en håndfuld udskiftninger. Ja, i løbet af en halvleg har der ikke været det helt store kamp, jeg har bare gået sådan lidt frem og tilbage, så jeg tænker i hvert fald, at jeg rigtig gerne lige vil have en Timo Werner inden, bare lige for den gode ordens skyld, hvis det nu skulle ske, at vi kommer til at mangle et mål igen. Og så kører vi kører simpelthen, jeg tænker sgu, vi kører Nicolas på den offensive midt. Eller hvad? Nej, ved du hvad vi gør? Vi kører ham herned i stedet for Verratti, og så har sådan noget døje på den offensive midt. Come on, man. 90 minutter er så småt ved at være gået. Vi skal ikke lukke et mål ind lige til sidst. Nej, lad være. Hvad sker der der? Nej! De får simpelthen ikke straffespark i 90 minutter. Det er løgn, det der. De er brændt! Men de han tog den! Oh my god, dude! Please, ikke score nu. Det er altså antiklimatisk. Gør det simpelthen, boys. Nej, hvor det sygt, det der. Kampen stoppede bare lige pludselig. Jeg tænkte, hvad sker der? Og så skyder de. Og jeg vidste ikke helt, hvad det betød. Der var den der røde prik. Jeg tænkte måske, om det var, fordi de brændte. Og det gør de. Det er simpelthen bare sådan sygt, det der. Og look, yes, man. Det skulle aldrig have holdt så hårdt mod Huddersfield. Men de havde eddermame mange gode forsøg i løbet af, hvad jeg kunne se lige på simuleringen der, selvfølgelig. Vi havde også vores chancer, men puha, det holdt rigtig hårdt, men det positive det hele er, som sagt, vi er videre. 1-0, clean sheet, og vi spillede mere eller mindre med fuld reservehold, og vi fik endda sat spillere som Nicolas og Holtz Nødøjen, som er spiller, der er rigtig, rigtig sjældent for spilletid. Så altså, når det kommer til stykket, så er det jo, altså, der er rigtig mange positive ting at tage med herfra i hvert fald. Og i vores næste kamp, der står vi overfor
Wolves, som ligger på en rimelig solid 6. plads indtil videre. Der er to kampe tilbage. En, der skal simuleres, en, der skal spilles. Vores modstander efter Wolves, det er Norwich. Så jeg tænker, det er rimelig oplagt, at vi går ind og spiller den her kamp. Holdopstillingen, ja, den har jeg praktisk talt ikke pillet ved overhovedet. Den er som den stærkeste holdopstilling, vi kan stille. Med keeper på kassen, Aspilicueta, Silva, Rudiger, Chilwell ned i forsvaret. Jeg er simpelthen blevet så vant til at sige det der. Det er bare sådan, det flyver bare derud. Kanté på den defensive midtbane sammen med Modric og Verratti. Op foran ham, Sirik på den offensive midtbane. Werner Havertz op foran. You know the drill. Let's go. Jørgen Spark til os her. Den skal selvfølgelig bare ind i hovedet på Timo Werner. Ui, er der ikke også sejt? Nej, okay, super. Det er godt lavet. Indlægget. Ui, den ligger godt. Ikke et dårligt forsøg. Ui, det skulle godt lavet det der. Puha, det kommer ind til en chance der. Lidt heldigt, de ikke får en bedre træf på den. Gode driblinger, de laver der. Ui, de får afslutningen afsted. Så bliver der vel bare fløjtet af her. Ja, det gør det også. Puha. Ja, det, jeg må ærligt sige, det er svært at skabe noget. Wolves har indtil videre nok været sådan... Spurs gav os også en god kamp. PSG har været elendige. Det har været det værste hold, vi har mødt, hvilket er lidt vildt at tænke på. Spurs gav os en god kamp, men Wolves gør det godt nok også besværligt for os. Det er ikke fordi, de skaber noget, men det er bare svært selv at skabe noget. Jeg tror selvfølgelig også, der er noget at gøre med det, at... Well, i forhold til Spurs og PSG, så er det selvfølgelig mindre hold, vi møder, kan man sige. Så det er nok også fordi, de står lidt mere tilbage på banen, end de to andre hold gjorde. Men om ikke andet... Ja, nu sidder jeg og kigger på, om vi skulle lave en udskiftning, men... Altså, nej, lad os egentlig bare fortsætte. Får den der. Timo Werner. Afslutningen. Fyrer vi afsted. Oj, det er godt taget. Kan vi nu komme til den? Jeg ved ikke, hvorfor... Det ligner en brølæggen på tværs. Det var altså en afslutning, men... Okay. Fræk spillet her. Ja, tak. Og videre til Modric. Sit første mål i klubben. Nej, skulle... Oj, ved du hvad? Nej, okay. Det var lidt antiklimatisk. Jeg ikke rigtig sidder og jubler over målet. Det var fordi, jeg... Nu er det at sige første mål, men scorede han egentlig ikke i sin debut? Nu er jeg faktisk i tvivl. Nå, om ikke andet, vi scorer, og vi får en 1-0. Og den her gang, der fungerer spillet altså. De der, vi kommer ind i de der små rum der, du ved, får den lige hurtigt lagt videre, bum, gør det svært for Wolves. Og det der, altså, det er bare klasse. Det der, det er simpelthen så smukt, der kan til. Så skal den jo bare, ja, Timo Werner, der er ikke så meget at komme efter her. Jeg tror, det er mig, der fucker den chance op der, men vi har den endnu, her kan man sige ikke. Oh. Timo Werner får en mulighed igen, udefra igen blokeret. Ja, jeg skal have med over den der, det er mig, der fucker op der. Nå, der er spillet godt og vel en team, så lad os bare få lavet de tre udskiftninger, som vi plejer. Og jeg vil gerne forsøge at bruge, når de spiller, jeg ikke bruger så meget. For eksempel Nicolas, vil jeg rigtig gerne bruge. Lad os smide ham op på offensiv midtbane i stedet for Hakim Ziyech, Tammy Abraham. Ja, den er også... Altså, så skifter vi ham ind i stedet for en af dem. Det ved jeg ikke, om jeg er så interesseret i. Hvad hvis vi nu... Undskyld, ved du hvad, vi gør sådan her i stedet for. For vi får lige holdt sådan noget døje ind, og så bytter vi lige rundt på Nicolas og Cho. Så gør vi det sådan. Ej, det er smukt. Ej, hvor er det smukt. Øj, det er Nicolas. Ind til højre benet. Det er fucking Nicolas, der gør det, boys. What? Af alle spillere. Og han laver selvfølgelig jubel til en. Ja, prøv at se en flab han er, mand. Han ved, han er den bedste. Det der, det er simpelthen, det er så vildt, at den der, at vi skruer på den der, af alle de muligheder, vi har haft. Timo Werner, der får assistet, så han får ikke scoret den her kamp. Han får assistet alligevel. Kommer altså lige ind, bliver lige meget tæt vinkel, han kommer ind på, men når lige at få den prikket igennem benene på deres forsvarsspilleren, der er holdt der kæft. Mine damer og herrer, Nicolas til 2-0. Ui, sidste chance. Skal Timo Werner alligevel på måltavnen? Eller skal Nicolas have en til? Han tager ikke løbet, ikke for? Tag nu løbet ud på kanten. Nicolas, tag løbet ud på kanten. My guy. Jeg står og spammer L1, og manden han står sådan lidt. Ej, jeg ved ikke helt, om jeg skal tage den. Og så tager han så til sidst, når det er for sent. Nå, anyways boys. Vi vinder 2-0 mod Wolves. Fuldt fortjent her. Altså, som sagt, jeg sagde, det var lidt tæt. Sådan første halvleg, men vi får åbnet op for dem i sidste ende, og ja, udover de havde nogle meget få chancer i første halvleg. De havde også et offside-mål, der er så sjovt nok ikke taget med, men ja, ellers så havde Wolves faktisk ikke rigtig det helt store at byde på, så ja, I kan se, det er også fortjent nok, det er os, der vinder. Og mine damer og herrer, så er det altså blevet tid til den sidste kamp i den her episode her. Det er mod Norwich City, og det var faktisk ikke dem, der var meningen, vi skulle have mødt. Det var ikke meningen, at vi skulle spille den her kamp, i hvert fald.
Men det er simpelthen fordi, vi gik videre i FA-koppen, så der er så blevet lige pludselig den her kamp blevet smidt ind. Den anden kamp, vi skulle have spillet, er blevet rykket. Jeg kan ikke engang huske, om det var mod. Det er sådan set også ligegyldigt. Faktum er, vi har en kamp mod Norwich, FA Cup runde 6. Så ja, altså, jeg simulerer den, men forhåbentlig, så kommer vi til at gå videre alligevel. Holdopstillingen, mine damer og herrer, den ser således ud her, og altså, jeg overvejede bare at gå fuld sådan reserve, ligesom jeg plejer at gøre, I ved her, men alligevel, det var lidt tæt mod Huddersfield før, og jeg tager altså ikke nogen chancer, også fordi, at Norwich City trods alt er lidt bedre hold end Huddersfield, så i stedet for så stiller vi altså op, stadigvæk med Mendy på kassen, det er stadigvæk Emerson, James og AC nede i forsvaret, Rydig er der selvfølgelig stadigvæk, Zakaria på den defensive midtbane, men så har vi alligevel også svære spillere som Jorginho, Modric, Mount får lov til at spille, han er også fin, og så har vi altså Werner og Havertz op foran, så altså det er stadigvæk nogle stærke spillere, så ja, må ikke vi klare den. Det er sgu godt lavet det der, Timo Werner gør det til 1-0, ja tak, Emerson, der laver lidt lakkeri ude på kanten af feltet, smider den ind til Timo Werner, og vi får bolden i kassen. Ej, det er god plads. Og i afslutningen kommer der, pis, gør det til 1-1 Gonzalez. Jeg ved ikke lige, hvordan de formår at komme igennem der. Vi står så mange mand ind i feltet, det burde ikke kunne lade sig gøre det der. Så bliver der flyttet til halvleg her. 1-1 står den, som sagt. Ja, der har været 2 chancer, der er blevet scoret på dem. Så ja, jeg tænker ikke, der er behov for at lave nogle udskiftninger. Vi kører bare videre. Oh god, det må ikke ske det her. Det må ikke ske. Det er godt nok intens det her. Så kommer de ind til chancen der. Norwich. Oh my god, de ramte stolpen. Oh my days, de ramte stolpen der, boys. Det var legit. Lige ved, at de kunne have afgjort det hele til sidst. Holy fucking shit. Okay, nå, vi går i forlænget spiltid. Det var ikke det, jeg havde håbet på, vi skulle gøre her. Men okay, vi skal lave nogle udskiftninger. Den er rimelig oplagt, tænker vi skal have Hakim Ziyech igen. Og vi smider en Azpilicueta ud på højre bakken. Og i sidste mulighed i kampen til os her. Jorginho. Det vil simpelthen være vildt, hvis vi kan gøre det nu. Den bliver sparket over mål. Oh my god. Vent, skal vi simulere straffesparkschancen også? Eller kan jeg rent faktisk hoppe ind her? Fordi, kan jeg ikke please få lov til at hoppe ind? Okay, det kan jeg godt. Nå, de når så at få det ene mål. Okay, fint nok. Jeg hopper så ind og tager straffesparkschancen selv. Fordi jeg stoler ikke på det her simuleringsfis her. Well, det kan så være, jeg selv fuck it up nu. Nu får vi at se. 1-0 til Norwich i hvert fald. Jorginho løber til bolden her. Den bliver simpelthen snuppet. Ja tak. Den tager vi. Stærkt. Modric sætter den ud til venstre igen her. Oh my god. Tim Krul tager den igen. Men hvorfor kommer der også så lidt fart i? Altså jeg holder den virkelig lang tid inde. Shit. Timo Werner her. Sparker den bare i midten. Sikkert. Randic. Ja tak. Godt taget, Mendy. Så skal vi også score her nu, eller så kan det rigtig, gå rigtig, rigtig galt. Kai Havertz sætter den igen. Det var ude til venstre, men den kom så i midten. Okay. Puha, det er tæt det her. Buendia. Løber til den og rammer stolpen. Oh my god, vi kan afgøre det nu, boys. Hakim Ziyech løber til bolden her. Prøv at sætte den ud til venstre. Og den sidder der. Thank fucking god, boys. Legit. Vi brændte de 2 første spark. De 2 første. Jeg troede seriøst, det skulle blive enden på vores FA Cup run der. Allerede på den her måde mod Norwich. Det havde godt nok været en trist måde at gøre det på. Men vi gør det altså her alligevel. For satan. Hold nu kæft, man. Ja, det er jo mindre vi snakker om det der, jo bedre tænker jeg, vi skal sådan set bare videre, fordi det der, det var ynkeligt, virkelig, virkelig elendig indsats i forhold til, vi simulerede, trods jeg stillede op med et relativt stærkt hold, så Norwich havde chancerne for at afgøre det, så ja, puha, jeg kan bare mærke, at mit hjerte banker rimelig hurtigt, det havde været elendigt at tage på den måde, men vi får sejren, vi går videre. Det er alt, der tæller. Jeg kan så afsløre, at det var faktisk legit kvartfinalen, vi spillede. Det var kvartfinalen mod Norwich. Hvis jeg havde vidst det, så havde jeg sgu da gået ind og spillet den kamp i stedet for mod Wolves. Jeg troede, det var sådan, det var fordi jeg stod rundt 6, og jeg var sådan, jeg tænkte også, vi måtte være tæt på kvartfinalen, men wow, okay. Så vi er allerede i semifinalen i FA Cup'en. Ja, vi kan se,
Vi skal møde Burnley, og den anden kamp den hedder City mod Wolves, så det kommer til at blive rigtig spændende. Men først så skal vi altså fokusere på Champions League, hvor vi har den anden kamp i 8. mod PSG. Men den kamp selvfølgelig kommer først til at være i næste episode, fordi det var altså alt for i dag, mine damer og herrer. 6 kampe kom vi igennem, nogen holdt hårdere end andre, men alt i alt virkelig, virkelig spændende, interessante, tætte kampe all around. Det synes vi, det har faktisk været virkelig spændende i dag, så ja, jeg håber, I har nydt det lige så meget, som jeg har i hvert fald. Og så er der faktisk ikke andet at sige end, som altid, tusind mange gange tak, fordi alle som er alle sammen. Hvis I har nydt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, sig til mere. Og vi ses.